jævn vind. Danmarks Radio, og vi skruer op for P4. Du er på P4. Velkommen. Det her er Take-Off på P4. Din vært er Jesper Bærens. Fredagens Take-Off kommer fra det mest magtfulde sted i Danmark, hvor vi står med udsigten til Stauning. Og nej, vi er ikke rykket tilbage til Vestjylland og Stauning Whisky. Det er i Vandrehallen på Christiansborg, at du finder Take-Off denne fredag. Herfra der byder vi på Sex med en kendt i dag med Sara Blædel. Vi har dagens sæt, Hansens halve minut for turen. Og så var vores praktikant Amalie ude med stråhatten i en ny Vestergade, efter hun var på Svingkærner i Fælledparken i går med 2 Metallica-billetter. Men lad os lige vende, hvad der sker her på Borgen. Producer Nicolai Brandt. Det virker jo som om, der er meget stille herinde. Der sker ikke så meget. Der sker ikke så meget. Det er jo det, der man kan faktisk høre. Forbi. Det runger lidt herinde, og der er altså stillhed. Men ja, en af ministrene gik lige forbi, og det er faktisk den minister med den længste titel. Det er Mogens Jensen, og han, hold nu fast, han er minister for fødevare, fiskeri og ligestilling og minister for nordisk samarbejde. Han har fået 2 visitkort. En, hvor der står alt det på, og så hans navn på det andet. Så kan han jo selv finde ud af, hvilken en af dem han afleverer. Men vi lover, der bliver ikke et ord om politik i dag. Det skal derimod være lidt bag kulisserne, fordi der er travlhed herinde på Christiansborg. Man er ved at skifte lokaler for en lang række politikere og en lang række partier, der simpelthen er i gang med en stor stoleleg. Og det er ikke folketingsafstemning. Det er rent praktisk, det her. Ja, fordi når et valg er overstået, det tænker man måske ikke på, men så er der jo nogen, der er blevet større, nogen, der er blevet mindre. Og det betyder altså, at der er stor flyttedag på Christiansborg. Og det er altså ikke ministrene, og, altså afgående og nuværende, og heller ikke folketingsmedlemmerne, der står og pakker ned. Det er der nogen i Folketingets administration, der står for simpelthen at pakke ned, og så... Altså, pakke ud igen. Ja, pakke ud, men også sætte i stand.
Blandt andet stolen herinde, og det har vi allerede snakket om i gårsdagens udsendelse, at man faktisk er ved at repolstre mange af de stole, der er inde i Folketingssalen, men man er også i gang med maling, forstået på en måde, der er friserne rundt omkring i vandrehallen, hvor vi står. De bliver også renoveret. Det er sådan noget, der simpelthen er skeduleret. Det gør man med årsmellemrum. Der er 420 ansatte i administrationen, som tager sig af alt det her. Du kommer til at møde nogle af dem, så du kommer simpelthen bag kulisserne og slipper for at høre på politisk tale i den her udsendelse. Og Martin, så fik du jo debut i Parken med Rosbølls riff. Og vi må jo sige, at der er mange, der har reageret på det og sagt, det lød den dumme godt. Ja. Altså, det vil sige, at der er mange, der har gættet, hvad riffet er. Og vi skal trække lod blandt dem. Men du skal jo lige rocke borgen en enkelt gang i dag og give riffet en gang mere. Så fortæller vi, hvem der har vundet. James Hetfields T-Plectors. Og der er en anmelder i Danmark, der synes, han havde glemt sin plekter i går, tror jeg. Han havde ikke glemt sin plekter, kan jeg fortælle. De sad op og ned af hans mikrofon. Sådan skal det være, fordi han kan jo altid lige gribe en og så skyde den ud til publikum, som de jo gør under sådan en koncert. Vi skal nok fortælle lidt mere om Metallica-koncerten, som altså var i går. Og nu vi er ved det der med rock, så skylder vi faktisk at fortælle de 3 lyttere, som vandt t-shirts i vores Metallica-afstemning i går. Det får du naturligvis også at vide i dag. Og så skal det ikke være snak, det hele plejer vi altid at sige. Så derfor får du nu Godfather DJ Fernandos remix fra i sidste uge. Den der med Søs Finger, et kys herfra. Du er på sne, baby kom nu og se. Se mit hjerte smelter, solen smelter det. Slipper løs, der hvor tårerne frøs. Baby lad os nu finde hjem, sammen igen. Alt det som vi glemte, alt det smukke vi blev forelsket i. Alt det som vi drømte, både nat og dag, er måske kun et kys herfra. Herhen, se på mig igen. Vejen den blev væk, men lad os finde den. Slippe løs, der hvor tårerne frøs. Blive dem vi helst ville være, og elske lidt mere. Alt det som vi glemte, alt det smukke vi blev forelsket i. Alt det som vi drømte, både nat og dag, er måske kun et kys herfra. Det smukke vi blev forelsket i. Alt det som vi drømte, både nat og dag, er måske kun et kys herfra. Sex med en kendt. Vi stiller 6 spørgsmål til en kendt, og skal et af spørgsmålene være dit, så skriv til takeoff@dr.dk. I denne uge der har vi haft Bubber med i Sex med en kendt. Vi har også haft Nabia, meteorologen Christian Cherry, og i går var det Annette Heick, og vi bliver på pigesiden, så der er flertal til pigerne i den her uge. 3-2 faktisk, for at være helt præcis. Og det er krimidronningen, ja, jeg lige vil sige, uden lige i Danmark. Hun er Danmarks krimidronning nummer 1, det tør jeg roligt sige. Sara Blædel er vores gæst i Sex med en kendt, og du har altså mulighed for at sende hende et spørgsmål, og det kan du gøre på mail, som der lige blev sagt her. Det er takeoff@dr.dk. Vi kan også klare den på sms.
1212, og så P4 mellemrum, og det koster 1 krone plus almindelig sms-takst. Jeg føler mig som sådan en telefondame. Jamen, det ved jeg godt. Det var sådan, jeg havde da også sådan lidt, der lige pludselig stod sådan og pegede over på dig og sagde, nu må du godt sige det her, men det skal, vi skal nok skiftes til det i fremtiden. Men altså, spørgsmålene er altså til Sara Blædel i dag, og vi har jo et spørgsmål, som vi hver dag kalder dagens spørgsmål, og det bliver belønnet med en Take-Off t-shirt. Så skriv de spørgsmål til Sara Blædel på de informationer, du lige har fået af Nicola, og så kan jeg nok sige dem næste gang. Lige nu, der skal vi vende blikket ud af, og også ørerne ud af. Vi skal en tur ud i landet, et eller andet sted. Ikke til Fælledparken i dag, det tør vi allerede sige nu, men vores praktikant Amalie står i en Vestergade et eller andet sted i Danmark. Er det rart at være uden for landets hovedstad, Amalie? Det er faktisk fint, men her er faktisk en smule gråt. En smule gråt. Altså, jeg kigger ud af vinduet her på Christiansborg og kan se, jeg kan se blå lysstriber. Der er ikke, og solen skinner faktisk også en anelse. Men hos dig er der gråvejr, siger du. Det er jo det er også ret vådt. Og der er også lige stadig med at regne. Okay, jamen vi har den lokale vejrudsigt for den Vestergade, du står i. Hvad ellers kan du fortælle os om Vestergade, hvor du står i dag? Altså nu har jeg jo erfaret, at det ikke er så godt at sige, det præcise højeste husnummer. Så jeg nøjes med at sige i dag, at det højeste husnummer, det er over 30. Over 30, det højeste husnummer. Vi har en vejrudsigt derfra. Skal vi lige have en enkelt detalje mere, før vi slipper lytterne løs og siger, at de kan gå ud og finde dig og stråhatten et eller andet sted i Danmark? Jamen, det skulle være, at det er en beboelsesgade. Okay. Der er mange store, fine villaer. Så en beboelsesgade, der er altså tale om. Vi har husnummer, som når op omkring de 30 og derover. Det er gråvejr, der har lige regnet. Der står en stråhat, der står en pige, og i stråhatten, der er der faktisk kolde kontanter. Mellem 200 og 1.000 kroner. 200 kroner og 1.000 kroner, de kan blive dine, hvis du finder frem til Amalie. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars, 'cause you light up the park. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in a sky full of
før vi var tilbage i Parken. Coldplay er et af de bands, der har spillet derinde et par gange og for over 100.000 mennesker. Venstre gik frem, Dansk Folkeparti tilbage, Socialdemokraterne fik regeringsmagten, de nye borgerlige kom ind. Når det politiske landskab bliver forandret så efter et folketingsvalg, så får de 430 administrative medarbejdere her i Folketinget også travlt. Da valget var over, så gik arbejdet i gang med at flytte rundt på op mod 600 grupperum, lokaler og kontorer. Det har været i fuld gang, og er det stadigvæk. Og jeg sidder nu sammen med driftskoordinator Martin Kirkhammer. Flytterne de er jo først færdige til september. Hvorfor tager det så lang tid? Ja, som du lige sagde, 600 flytninger. Det tager altså rigtig lang tid. Og udover de 600 flygtninge har vi jo så også en masse minister, der kommer tilbage til Folketinget, og minister, der kommer til ministerierne, der skal flytte frem og tilbage. Så der er en kæmpe logistik, der skal i gang. Så det er meget muligt, at politikerne er gået på sommerferie, men I har travlt herinde. Jeg kan også se, at der er jo stiladser uden for bygningen. Der er fuld gang i den. Der er fuld gang i den, og det er rigtigt. Medlemmerne går på ferie, men medarbejderne i Folketinget, vi knokler hele sommeren også. Og stiladser derude, det er noget, der er lavet til vores tårnprojekt, hvor vi skal skifte en masse vinduer og sætte en ny køkken i stand derop, så det er klar til den nye sæson starter. Jeg ved godt, det var faktisk slet ikke det, vi skulle tale om, men jeg bliver nødt til at spørge, når du siger nyt køkken, det vil sige, at der er altså spiseplads oppe i tårnet? Ja, det er der. Det er jo en af de store turistattraktioner nu, at det er at komme op og se tårnet deroppe, Folketingets fine tårn, og i den forbindelse er der også et køkken og spisested, og efter sommerferien her, der starter der en ny forpagter deroppe. Så det vil sige, at man kan altså sidde med en af landets bedste udsigter, og så i et af de mest magtfulde steder, og så få en ægge med? Det kan man, og det kan jeg kun anbefale. Nu er det ikke det skal handle om. Vi snakker lidt om lokalerne, der skal flyttes rundt. Er det sådan, at politikerne kan komme og sige, prøv at høre, jeg kunne godt tænke mig at få indrettet sådan og sådan, jeg kunne godt tænke mig så meget plads. Hvad kan de ønske sig? Ja, både og. Vi har et lokaludvalg, som starter lige snart, at valget er afsluttet. Finder de ud af, hvor skal de forskellige partier sidde henne. Og det er selvfølgelig en forhandling mellem Folketinget og partierne om. For partierne vil gerne sidde sammen, men det er jo en stor kabale, der skal gå op. Så udgangspunktet er, at man bliver enige med, hvor folk skal sidde, og dernæst er det sådan set partiet selv internt, der bestemmer, hvem der skal sidde i de enkelte lokaler. Men det lyder også som om, at det, som du siger, det er en stor kabale. Der er mange kort. Vi snakkede her lige 600 grupperum, lokaler og kontorer osv. Går det aldrig galt? Det gør det. Det går rigtig galt. Jeg har selv oplevet en gang, at jeg havde bestilt en flytning, hvor vi skulle have tømt et lokale. Og desværre havde jeg kommet til at skrive det forkerte værelsesnummer på, så da folk mødte ind om morgenen, så stod hele deres lokale tomt, og de troede selvfølgelig, at de var blevet smidt på porten. Jeg skal lige vide, det var ikke en minister, der skete for, vel? Det var ikke en minister. Nej, fordi så kunne der nok komme lidt klager frem, hvis det var sådan, du fik fyret en minister. Så var det velkommen til forsiden af Vesterbladet. Det tror jeg på. Men altså, som sagt, altså, det der med vedligeholdelsen, det er jo noget, der kører løbende. Nu talte vi vinduerne her udenfor med stilladserne osv. Jeg ved, de her friser, som vi sidder sådan et lille sidegemak til vandrehallen lige nu, de er også i gang med renoveret, og det er noget, planlægger overvis frem. Ja. Frisen er Rasmus Larsen, der har, og det er oprindeligt blevet malet, håndmalet på hele frisen. Den er 268 meter lang, og den blev malet mellem 18 og 21. Så 1947 blev den renoveret, og igen i 1997. Og så gør vi det så nu her i 19 igen. Så der er en 20-30 års mellemrum. Det lyder som om, du har sådan en tjekliste med alt, der skal altså hvis det kommer til renovering, så er der hele tiden en afkrydsliste. Om i år tager vi fat på det, og næste år er det her. Ja, vi har sådan nogle vedligeholdelsesplaner, som vi arbejder efter. Det er ikke altid, de lige holder selvfølgelig, fordi så kommer der et valg i vejen. Men som udgangspunkt, så har vi nogle planer for, hvad der skal ske de kommende år. Hvis jeg lige må nævne frisen, så er den altså værd at gå en tur efter, fordi han havde jo humor. Der er jo mange små skjulte bemærkninger, som ikke engang politikerne måske opdagede tilbage der i 1918, 20 osv. Og nogle af dem holder jo også i dag. Det gør de, og han bliver også kaldt den onde maler, fordi han laver lidt sjov med politikerne. Der er blandt andet en syltekrukke, og det er jo selvfølgelig, det skal illustrere lidt, at man gemmer tingene lidt, eller lægger tingene i skuffen, og edderkoppen med sit spænder det politiske spænd. Ikke? Der er så mange sjove små ordsprog. Og høner, der ligger æg, og en bjørn, der sover og alt muligt. Der er mange gode at gå og få øje på herinde. Der er alt muligt grund til at komme herind, og I har jo også åbent for turisterne. Jeg har allerede set nogen, ud over ministeren, der lige var forbi, men turister er jo også velkommen. Der er offentlige rundvisninger, hvor man kan komme ind. Altså, vi har cirka 100.000 besøgere om året. Og det slider selvfølgelig også på bygningen, men vi vil jo meget gerne have, at vores folketing ser præsentabelt ud. Specielt når vores turister kommer, så det skal se ordentligt ud, når man kommer ind i Folketinget. Jeg skal lige høre her til sidst. Er du klar til, når folketingssæsonen åbner, man så må sige? Vi taler om Superliga-sæsonen, nu kan vi tale om folketingssæsonen. Er du klar? Vi er ved at være der, men vi er ikke helt klar endnu. Det er jo først 1. tirsdag i oktober, så der er lidt tid endnu.
Sådan sagde Martin Kirchhammer, som altså er driftskoordinator på Christiansborg. De har travlt herinde i sommer, men som sagt, så kan du komme ind og kigge nærmere på det hele. Lige nu, der skal du lytte til Blacksmith og Daughter of Jonah. When the night falls, you sing your love songs for everyone. And in all these years, no child of yours heard it sung. Everyone can see what you adore, the closer to the start you've been waiting for, in a dream that never fades away. 'Cause you break time and you reach for the sun. When the light falls, you sing your songs when you're on your own. What if all your tears could water one of your blood and bone? Everyone can see what you stand for, every simple thing that you adore, in a dream that never fades away. 'Cause you break time and you reach for the sun. 'Cause you break time and you reach for the sun. It's the sound when the daughter of Jonah sings the love songs for everyone. All those songs are not in vain, they'll let us stay forever young. 'Cause you break time and you reach for the sun. Oh, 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 'cause you break time and you reach for the sun. Daughter of Jonah med Jonah Blacksmith, som vi håber på kan præsentere her i programmet, når vi sender for allersidste gang. Det bliver den 9. august, hvor vi er backstage på Smukfest. Og der satser vi på, at Jonah Blacksmith kigger forbi os, fordi de skal starte scenen den dag, den fredag, vi sender deroverfra. Om et øjeblik er der regionale nyheder først. Får du Keen, The Way I Feel. Well, they said you were a bright child, never anything but joy behind your eyes. No sign of all the dark clouds spreading like volcanic dust over your blue skies. Now they're looking for an answer where the rocks set in and set up the landslide, but it only makes it worse now. You're like a puzzle to be worked out. And it's the voices in your head now saying there's something wrong about the way I feel. A broken link, a missing part, a punctured wheel. And it's not what you expected, the way the world you built loves to cut you down, the way your head gets twisted.
Nyheder på P4 København med Nikolaj Krog-Bunde. Når de små har første skoledag efter sommerferien, så må de ifølge folkeskoleloven maks få 28 nye klassekammerater. Men i hovedstadsområdet har flere kommuner sat den grænse ned, viser en rundspørge, som vi har lavet her på P4 København. Hos danske skoleelever synes de også, at 28 elever i en klasse er lige lovlig mange, og de er derfor glade for, at det lavere antal af elever, der kommer i nogle kommuner, siger næstformand Nick Vistisen. Der vil være færre elever for lærerne at holde styr på, hvilket vil gøre, at der forhåbentlig vil være mere ro i klassen. Og det vil også gøre, at læreren vil have mere tid til den enkelte elev, så alle får den optimale læring. Men der må heller ikke være for få klassekammerater, påpeger Nick Vistisen. Hvis det kommer for langt ned, så kan det godt blive lidt indelukket. Det vil være de samme sparringspartnere gennem mange år. Så ved at den ligger på 22 elever, der vil jeg mene, at der vil være først og fremmest nok forskellige klassekammerater. Og til de kommuner, som ikke har mulighed for at sætte elevtallet i klasserne ned, har danske skoleelever en løsning, siger næstformanden. 2 lærerordninger, hvilket vil gøre, at det vil være 2 lærere, og at de vil kunne komme rundt til mange flere elever. Og det vil jo være en rigtig god løsning i de klasser, hvor der er rigtig mange elever. Hvis du overvejer at leje feriebolig på Airbnb, så får du snart den fulde pris at se, inden du skal til at betale. Hidtil er turister eller andre blevet vist en pris på startsiden, men efterfølgende steg den, fordi der kan komme forskellige former for gebyrer for administration, rengøring og skatter oven i lejeprisen. Men nu skal det være slut med de skjulte ekstraregninger inden for de næste 2 måneder, ellers vanker der bøder, har EU-kommissionen bestemt. Mange danskere benytter Airbnb også til at udleje deres egen bolig. Tal fra Visit Danmark viser, at over 1 million gæster sidste år brugte tjenesten under deres ophold i Danmark. Nogen eller en del sol her i dag, men også mulighed for enkelte byer, temperaturer op mellem 18 og 23 grader og en svag til let skiftende vind. Take Off på P4. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do. La la, love me like you do. Love me like you do. La la, love me like you do. Touch me like you do. Ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight.
Me Like You Do. I den forgangne uge, der har Takeoff været på besøg hos DTU Space. Vi har været omkring Uffe Wermuths søn oppe i Frederikssund ved Vikingespillet deroppe, som spiller ind til og med søndag. Så man kan stadigvæk nå en tur ud i skoven og opleve det fantastiske Vikingespil derude, som altså har 180 medvirkende og over 200 mennesker bag scenen, der sørger for, at det bare kører derop. Så var vi i parken i går, der var lidt flere mennesker på arbejde, nemlig til Metallica, 47.000 glade tilskuere. Der var en enkelt, der var sur. Han skriver så for en avis. Og så var der så nogle andre, som var rigtig glade. 47.000 af dem. Og så i dag er vi på besøg hos Christiansborg. Vi kommer vidt omkring i vores program, og det gør vi også i næste uge, hvor vi blandt andet tager en tur omkring Nordsjællands politi. Vi er i Nørre Alslev på Falster, hvor vi kigger lidt på det græs, der skal ind og ligge i parken, når de er ude med Metallicas udstyr. Og så skal vi kigge lidt på noget, der er verdenskendt for Danmark, nemlig vores returflaskesystem, fordi det er noget, der bliver kopieret over hele verden, for det fungerer nemlig bare her i Danmark. Så der er vi i Hedehusene. Lige nu, ja, så skal vi altså ud til Amalie, vores praktikant, og Amalie, vi må jo bare overgive os til lytterne. De ved præcis, hvor du står henne efter 2 oplysninger. Ej, men der skulle ikke særlig meget til, for at Danny, han fandt mig. Jeg nåede lige at sige det højeste husnummer, eller det gjorde jeg ikke engang. Og der var villager, så kom han kørende med sin trailer. Så kom han kørende med sin trailer. Jeg håber, der var en bil foran, fordi der er der som regel, hvis der er en trailer bagefter. Så, ja, det var der heldigvis. Det er godt at høre. Han sad ikke bare i traileren. Nej, men lad mig lige tale med Danny, og så høre, hvad sådan en skarp hjerne falder for i de her oplysninger. Ja, tak skal du have. Og høre, hvad det var, der afslørede det. Hej Danny, velkommen til Takeoff på P4. Tak skal du have. Danny, hvad var det, der afslørede Amalie i det, hun sagde? Jamen, det var villagerne, og så det her med husnummerne. Jeg er ikke klar over, hvor mange husnumre der er i Vestergade i Slagelse, men jeg synes, det kunne passe meget godt med omkring de her 30. Og så... nu vil jeg så lige ud og køre. Jeg har lige været ude og aflevere ting på affaldspladsen, og så tænkte jeg, prøver at køre ned forbi. Fantastisk. Jamen prøv at høre, vi har jo fundet ud af, at det bedste sted, man overhovedet kan opholde sig, hvis det er, som man skal afsløre en Vestergade, det er nærmest i sin bil. Fordi det er åbenbart der, de fleste lige får det der clue til, hvor det er på vej henad. Jamen prøv at høre, Danny, vil du være tillykke med stråhatten? Jeg skal vide, det lyder som om, at du har ferie, siden du har tid til at køre på genbrugspladsen. Jamen det er jo sådan nogle huslige sysler, man tager sig af, når der er ferie. Der er en stråhat til dig, så kan du arbejde ude i solen. Nu ved jeg godt, der er lidt gråvejr dernede, og så er der nogle kolde kontanter i hatten. Du skal have tillykke med dig. Tak fordi du var med her, og så god sommer. Tusind tak skal du have, og tak lige måde. Det er godt. Hej. Jamen, jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Jeg har ingen idé om, hvordan vi skal få gemt vores praktikant Amalie et eller andet sted, så hun ikke bliver fundet inden for de første 5 minutter. Men vi prøver igen på mandag. Her er der City Boys med sangen Sig mig. Baby, forsvinder væk, falder ud, lad mig sige, jeg tror, der er noget ved dig. Noget ved dig. Så hvad hvis jeg siger nu? Bliver nervøs, når vi mødes, må jeg spørge, tror du, der er noget galt med mig? Galt med mig. Vil du være alene med mig, for det føler jeg vil kunne? Så fortæl mig, hvad som jeg skal gøre, for jeg kan få dig hjem i nat, baby. Sig mig. Sig mig, hvorfor vil du ikke ligge her, når jeg ligger alene? Alene. Så sig mig. Sig mig, vil du ikke ligge lige her? Du er den eneste ene. Den eneste ene. Baby. Det er svært at forklare, hvorfor jeg spiller dum, når jeg er sammen med dig. Sammen med dig. Hvis jeg bare kunne tage mig sammen, havde jeg troet på mig selv, åbnet op og spurgt dig, hvad du går og tænker på, om det her, det kunne blive en Vil du være alene med mig, for det føler jeg vil kunne? Så fortæl mig, hvad som jeg skal gøre, for jeg kan få dig hjem i nat, baby. Sig mig. Sig mig, hvorfor vil du ikke ligge her, når jeg ligger alene? Alene. Så sig mig. Sig mig, vil du ikke ligge lige her? Du er den eneste ene. Den eneste ene. Der er en anden, der holder fast i dig. Det er det, jeg tænker på. Minder han om mig? Gør han dig lykkelig? En du er tryg ved? Og passer han på dig? Jeg synes, du skal glemme ham.
Sig mig, hvorfor vil du ikke ligge her, når jeg ligger alene? Alene. Sig mig, så baby, sig mig. Sig mig, hvorfor vil du ikke ligge her, når jeg ligger alene? Alene, alene. Så sig mig, sig mig, vil du ikke ligge lige her? Du er den eneste ene, den eneste ene. Sig mig, hvorfor vil du ikke ligge her, når jeg ligger alene? Alene, alene. Så sig mig, vil du ikke ligge lige her? Du er den eneste ene, den eneste ene. City Boys og deres Sig mig, og vi bliver i boyband-genren, når jeg slipper Take That løs om et øjeblik. Først vil jeg lige fortælle, at de næste time udsendelsen, der har vi 6 mænd kendt med Sara Blædel. Vi har naturligvis også Rosbøls Riff. Vi har resultatet af vores Metallica-afstemning fra i går, hvor vi skylder jer 3 vindere. Og så skal vi en tur ned til Tour de France med Hansens halve minut, som bærer op til dagens etape i Tour de France. Og som lovet, Take That og mere boyband. When you rise in the morning sun, I feel you touch my hand in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep you warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really need to love, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know you're the door to my bare soul. You're the light in my deepest, darkest night. You're my savior when I fall. When you may not think that I care for you, when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? Så blidt som et kys. Brødrene Gebis sang den først, men så blev det altså Take That, der gjorde det her i How Deep Is Your Love. Når magten skifter i dansk politik, så skifter mobiltelefoner og PC'er også hænder. De 60 afgående og de 60 nyvalgte folketingsmedlemmer skal alle en tur forbi Folketingets IT
IT-afdeling. Folketingets IT-afdeling har 30 medarbejdere, og de har ekstra travlt denne sommer. Jeg har fået lov til at hive en af de travle medarbejdere med over i vores grønne niche, som vi har fået her i Vandrehallen. Og altså, jeg tør godt sige, at det er Folketingets mest populære mand. Han har selv lige sagt, at han er IT-ministeren her, og altså, han kunne ikke stå over ved os og vente på at skulle i radioen, uden at blive hævet til side med et spørgsmål om det der teknologi. Steffen Skriver, du er IT-supporter og er jo en mand på plus 60, og alligevel så sad du her lige før os og sendte nogle Snapchats, og sådan, det skal jo styres det hele. Men hvad kræver det af jer, når der har været et valg? Jamen, det kræver at være på forkant simpelthen, og være fremme med det første simpelthen. Og efter et valg er der jo faktisk 60 nye folketingsmedlemmer, der kommer ind. Men det er også 60, der er afgående, og det skal der også tages vare på. Så vi er faktisk nogle af de første, der ringer til alle de nye medlemmer. Og det er de meget begejstrede for, når vi ringer til dem. Hvordan er det at få lov at hilse på dem som de første? Jamen, det er jo enormt sjovt, når vi sidder der formiddagen efter valget, og vi venter til efter klokken 11, fordi de har nok haft en fest om aftenen. Ikke? Men det er jo skide sjovt at ringe til dem og sige, jamen, hej, tillykke med valget. Jeg er din personlige IT-mentor, og jeg vil gerne udlevere udstyr til dig herinde for de næste par dage, så du kan blive klar til første dag efter 11 søgnedage i Folketingssalen. Og det er de meget begejstrede for. Så aftaler vi en tid med en 1,5 times personlig udlevering. Og hvad så, når de kommer herind? Altså, hvordan er stemningen så, når de kommer ind og skal have udleveret deres udstyr? Ja, men det er jo enormt sjovt, fordi de føler simpelthen, at det er sådan en flok skolebørn bundet rundt. Sådan, det er første klasse, de skal i, og de kan ikke rigtig finde rundt af det. Er det her, vi skal være? Nej, hvor er det stort det hele og alt sådan noget. Kom og få en kop kaffe og sæt dig ned her. Så tager vi dem personligt til side og får en hyggelig 1,5 times stund, hvor vi forklarer lidt om IT-udstyr. Det er ikke fordi, de er dårlige til at bruge IT-udstyr, fordi mange af de nye, der kommer ind, er jo unge og friske og har rigtig godt styr på det, men vi fortæller om de ting, der er specielle for Folketinget. Og hvad er det? Sådan noget som cyber-awareness, altså træning i at undgå at blive, kan man sige... Altså undgå at lave ekstra arbejde til dig. Ja, undgå at lave ekstra arbejde til mig. Ja, det kan man godt sige. Vi skal være opmærksom på det der phishing-mail og alt det bras. Det er også, hvad man kobler op hjemmefra, og sikkerhed i systemerne, og hvor giver man sine ting henne og alt sådan noget. Og et sikkert kodeord og alle sådan nogle praktiske ting. Ikke? Og hvis vi lige vender tilbage til det der med udstyret, fordi som du sagde, der er også nogen, der er afgående. Og det udstyr, I får ind, det genbruger I faktisk. Altså jeg vil sige, hvis du kommer over og kiggede i min PC eller på min mobiltelefon, så vil det minde om et teenageværelse. Der er ting overalt. Hvordan får I styr på det udstyr, der kommer ind? Der må jo ligge alverdens ting og sager. Det gør der sandelig også. Så man kan sige, bare som en lille kuriosum, det er, vi har sagt pænt farvel til Mogens Lykketoft, 39 år i Folketinget. Der er mange data og mange mails og sådan noget, som den gode Mogens gerne vil have med hjem. Det hjælper vi med. Og det er jo klart, det er individuelt fra person til person, hvor meget de har, og hvor de ligger tingene henne. Ikke? Altså, nogle de ligger dem i de rigtige billedmapper, dokumentmapper. Sådan er det ikke altid. Jeg har godt set nogle skrivebord, som fyldte mere end det skrivebord, der var på PC-skærmen. Det kan vi sagtens klare. Ja. Det kigger vi på bagefter. Men uanset hvad, så har vi nogle små programmer, som en af vores gode kollegaer har tryllet med, og som kan tage backup de rigtige steder ned på en harddisk, så de får faktisk deres liv med på en harddisk. Og I har jo faktisk tryllet lidt mere end bare der, fordi når et folketingsvalg er nærstående, kan man sige, så går der jo faktisk en helt protokol i gang. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Vi har faktisk en drejebog, en folketingsvalgsdrejebog. Vi har faktisk øvet os næsten siden januar-februar måned. Vi vidste jo ikke, hvornår det valg kom. Alle de gisnede om, at det kommer nok snart og sådan noget. Og nej, vi var hele tiden klar simpelthen. Og det er vi. Vi har faktisk også for mentorerne. Vi er 8 mentorer ud af de... vi er 5 mentorer ud af de 8 IT-hotline-supporter, vi er ude i den afdeling. Vi er faktisk 30 IT-folk, som passer på tikken i hverdagen, men de 5 mentorer, vi har faktisk siddet og øvet os på et skrivebord. Det er sådan et rollespil? Ja, det er rollespil, det kan man godt kalde det, hvor vi går igennem den manual, vi har, hvor man skal sige tingene rigtigt, og hvad er det, vi skal huske at få sagt rigtigt, ikke? Og hvordan har politikernes sådan behov ændret sig? Nu har du været her i 25 år til næste år. Hvad er sådan ren IT-kundskaber? Hvordan har det ændret sig? Jamen, det har jo ændret sig rigtig meget, må man sige. Altså, man kan sige, at i dag er det er jo friske unge folketingsmedlemmer, som kommer ind, som er født faktisk med en PC i hånden, ikke? Det tror de fleste også, at de er i dag. Men jeg blev ansat i 1995 for faktisk at få folketingsmedlemmerne, hele partistrukturen og alle de ansatte på Christiansborg i Folketinget, til at komme over på PC-verdenen. Ja, nu bliver vi lidt old school, kan jeg godt sige. Dengang havde man terminaler, og man kan sige en skrivemaskine med en skærm på, og så var den ikke længere, vel. Men jeg skulle have dem over på, og jeg har faktisk afholdt musekurser. Musekurser? Ja, musekurser. Ja, sådan en PC-mus.
Der var jo en kugle i musen, og man kunne rulle hen over en musemåtte. Og jeg har holdt musekurser for rigtig, rigtig mange. Og det var sådan noget med, at de løftede musen, og så kom de ind i tastaturet, og så, nu kan den jo ikke komme længere, den der pil der. Ja, men du kan lige løfte musen, og så kan den, nej, gud, kan jeg det? Og vi har siddet og lavet muse. En af de gode programmer til at lave musekursus på, det er faktisk Syvkabalen. Jeg har faktisk, bare sådan, det er mellem os sagt, så har jeg faktisk haft Ivar Hansen, Folketingets formand på et tidspunkt for Venstre, og jeg har også haft Erling Olsen, han var nemlig formand for Folketinget på det tidspunkt, og de kom personligt og sagde til mig, de der musekurser der, kunne vi ikke afholde dem efter klokken 17, fordi vi vil helst ikke sidde med alle de andre og karte rundt med den mus, og det gjorde vi så, vi havde alle tiders kursus på en times tid sammen med de to, det var søde mennesker. Fantastisk, det er der i hvert fald ikke behov for i dag, kan jeg næsten forstå. Men tak skal du have, Steffen Skriver. Ja, velkommen. Det lyder som om, man skal være glad for, at der kun er folketingsvalg hver 4. år, eller i hvert fald sådan til dels, for det lyder til, at der er travlhed også i den afdeling. Og det er jo altså en helt lille landsby, der er herinde med forsøger, kiosk og alt muligt andet. Det er noget af det, vi fortæller mere om her i Take Off i dag. Remember when we used to be happy? Then we grew up and we got busy. Oh, don't throw away yesterday. We don't have enough time to be wasting. She said, we're so good looking that we don't stand a chance. We're soaking up the sun, but we don't get it down. We don't give it down. I don't know if we're gonna make it. I don't know if we're gonna make it. And I don't know if we're gonna make it. You're so good looking that I don't stand a chance. You don't give it down. Remember when we'd go night swimming in your ragged clothes? That was your fashion. And then you talk away all those words you'd say. Makes me miss you, I'm lost in this silence. You'd say we're so good looking that we don't stand a chance. We're soaking up the sun, but we don't get it down. We don't give it down. I don't know if we're gonna make it. I don't know if we're gonna make it. I don't know if we're gonna make it. You're running away from the words that you say. You're running and running and running away. You're running away from the words that you say. We're so good looking that we don't stand a chance. We're soaking up the sun, but we don't get it down. We don't give it down. I don't know if we're gonna make it. I don't know if we're gonna make it. And I don't know if we're gonna make it. You're so good looking that I don't stand a chance. You don't give it down. The Cooks og So Good Looking. Som sagt, så sender Take Off for Vandrehallen her på Christiansborg. Vi går altså bag murene på en helt anden måde, man normalt gør herinde, hvor der jo står spindoktorer og journalister, som egentlig gerne vil tale om sig selv, og ikke det, der foregår i bygningen. Det er der, vi kigger lidt nærmere på det. Og vi overlader det som et demokrati til lytterne og stille spørgsmål til Sara Blædel i næste time. Du kan stille dit spørgsmål, hvis du skulle have lyst til det, på takeoff@dr.dk, eller så kan du sende en sms på 1212, skriv P4,
om mellemrum og de spørgsmål til Sara Blædel, krimidronningen, som er med os i næste time af udsendelsen. Der også byder på lidt af hvert, skulle jeg lige hilse at sige. Vi har Rosbøls Riff, fordi jeg skal med den her lille æske, som indeholder James Hetfields plekter. Vi stjal 10 af dem i går, lagde ned en æske og satte cellofan omkring. Nu lyver jeg. Okay, fint nok, det passer ikke. Men vi har i hvert fald plekter, hvor der står James Hetfield uden på æsken, og de kan blive dine, hvis du kan gætte riffet, som Martin har spillet hele ugen. Vi skal til Tour de France og have en melding fra Tobias Hansen i Hansens halve minut. Og endelig så skal vi have resultatet af vores afstemning om Metallica. De 3 vindere skal naturligvis vide, at de har vundet en t-shirt. Take Off præsenterer dagens et. Sikke mange ord. Og nu skal I få lov til at hvile ørerne lidt i selskab med dagens et. Nu afslører vi har altså 2 billetter til en hammerbanke. 2 hammerbanke udsolgte koncerter med Ed Sheeran denne sommer. Hvordan du vinder dem, det kommer du til at høre her i udsendelsen. Her får du Photograph. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet, and you won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home. Photograph med Ed Sheeran. Vi skal have nyheder klokken 11.
2 mænd kan ånde lettet op, mens 3 andre nok ærger sig en hel del. Det er konklusionen efter, at Østre Landsret i dag har afgjort ankesagen om IT-giganten Ateas bestikkelse af offentlige ansatte. Alle 5 tiltalte ville frifindes efter, at byretten tidligere havde afsagt dom mod dem, men det lykkedes ikke for nogen af dem. Og 3 af mændene har altså fået hårdere straffe end i byretten. En tidligere IT-driftschef i Region Sjælland og en tidligere salgschef i Atea har fået længere ubetingede fængselsstraffe. Og en tidligere IT-udviklingschef i Region Sjælland har fået en hårdere betinget fængselsdom. De 2 sidste tiltalte fik i landsretten mildere straffe end i byretten. Sagen er blevet kaldt Danmarks historiens største bestikkelsessag. Den handler om luksuriøse rejser og middage, som Atea har ydet til de offentlige ansatte i Region Sjælland. Pengene kom fra en særlig konto, som blev brugt til at smøre kunderne med. Men den slags går ikke, når kunderne er fra det offentlige. Så er der nemlig tale om bestikkelse. Når busselskabet Flixbus i dag åbner 38 nye mellemlange ruter med priser helt ned til 29 kroner, ja, så går det formentlig ud over blandt andet DSB, der kan se frem til, at flere passagerer bytter togturen ud med billig billet med bussen. Det erkender underdirektør hos DSB, Aske Hvidt Knudsen. Ja, det betyder, at konkurrencesituationen den er skærpet, og det betyder, at vi skal være endnu skarpere på prisen, og derfor har vi også forberedt os med ekstra billige tilbud. Det er en ny fjernbuslov, der betyder, at busserne nu må køre på strækninger helt ned til 75 km mellem stoppene, for eksempel mellem Næstved og København. Før der skulle afstanden være det dobbelte. Ifølge myndighedernes vurdering så vil den ændring give omkring 600.000 ekstra fjernbuspassagerer om året, og 250.000 af dem vil komme fra den øvrige offentlige transport. Men DSB's underdirektør Aske Hvidt Knudsen tror også stadig, at folk vil vælge toget. Toget er nu engang den hurtigste transportform, specielt i myldretiden. Der kommer vi forbi alle bilkøerne. Det gør bussen jo ikke. Og derfor er toget hurtigst. Det er også den, der har den bedste komfort, hvis man vil sidde og arbejde eller se film, mens man rejser. Og så har vi faktisk rigtig mange billige billetter. Og så til Sudan, hvor landets midlertidige militærråd har afværget et kupforsøg. Det skriver nyhedsbureauet AP. Mindst 16 officerer er blevet anholdt, og 5 af dem er pensionerede. Meldingen om kupforsøget kom, mens parterne ellers på et hotel i landets hovedstad Khartoum var ved at lægge sidste hånd på aftalen om en deling af magten. Løsningen på magtkampen i landet er at dele magten mellem militærrådet og civile politikere i de kommende 3 år frem mod et valg. Herhjemme der bliver det en fredag mest med skyer, og især vest for Storebælt der kommer der perioder med regn eller byer, der nogle steder kan være ret kraftige og måske også med torden. I løbet af dagen der klarer det dog langsomt op fra nordøst. Temperatur mellem 18 og 23 grader og svag til jævn vind. Det her er Take Off på P4 med Jesper Bærens. Stop.
go out by myself and I look across the water and I think about all the things wild and in my head I paint a picture. Since I come home, well my body's been a mess and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Stemmer jeg til stadighed godt kunne tænke mig, at der kom mere frem. Det gør der desværre ikke. Amy Winehouse er i selskab med Mark Ronson og Valerie. Nu er det sådan, at Takeoff sender for sidste gang i denne uge, men vi er tilbage igen i din øregang i næste uge, hvor vi blandt andet runder Nordsjællands politi. Vi skal ud og kigge på det græs, der skal ind og erstatte det, der er trampet i stykker og kørt i stykker af Metallica og deres mange lastvogne, som spillede i parken i går. Så vi sørger for, at der er græstæppe på derinde til, når FCK skal spille igen, og i det hele taget også landsholdet skal spille derinde. Og så skal vi kigge lidt på vores returflaskesystem, som jo er verdenskendt, og det er en stolthed, som vi roligt kan prale af ude i verden, fordi der kommer masser af lande her til at kigge for at kopiere vores system, fordi så godt fungerer det. Men i dag, Folketinget, jeg vil sige, vores demokrati, er der også mange, der gerne vil kopiere. Og så er der demokrati i demokratiet, for det her, det er en lille landsby, Nicolai. Der er jo altså 1200 mennesker, som har tilknytning til det her. 430 i administrationen, 179 inde i Folketinget, og så er der alle embedsmændene. Ja, og pressefolk er der jo også en hel masse af, som har daglig base her. Men og de har faktisk noget, der hedder privilegeret adgang. Og det er fordi, at i Danmark sætter vi pris på, at pressen overvåger folkestyret. Og det betyder, at de næsten har lov til at gå alle steder hen. Der er nogle døre, der stadig er lukket, ikke? Jo, men de kan i hvert fald færdes relativt frit herinde. Men det der jo er herinde, fordi der er jo 1200 mennesker, som du siger, og det betyder altså også, at der er spisesteder her, der er en kiosk, der er en frisør, hvis man lige skulle stusses lidt, så er der et rejsekontor og et posthus, og så herhen ad gangen, jeg gik lige en runde lidt tidligere, der fandt jeg altså også en fotoautomat og en hæveautomat, så man kan altså også lige forevige sig selv, hvis man har behov for det i en fart. Jeg ved ikke, om de skal have lånekort ned til biblioteket også, og de tager billeder derinde. Og så er der jo billeder på begge ender af gangen. Vi står altså i vandrehallen med udsigten til de der berømte trapper, hvor statsministerne kommer henholdsvis opad, når det er sådan, at de er blevet valgt som statsminister, om de signalerer 4 år mere, eller 2 år for Victory, eller hvad ved jeg. Det er alle mulige, men der hænger portrætter af dem nede i den modsatte ende af, hvor vi er. Der hænger statsministerportrætterne, og det er faktisk ret sjovt at gå ned og se, fordi det, der er i det, er jo, det siger jo noget om, hvordan de ser sig selv, for de er jo med til at bestille portrættet af dem selv. Hvem kunstneren skal være. Og hvem kunstneren skal være. Nogle er sådan en lille smule abstrakte i det, og så er der andre, der insisterer på at få en flyvemaskine og lidt landskab med i baggrunden, og ser sig selv som en helt anden slags minister end de andre, der hænger dernede. Ja, det er ret interessant, og hvis man så kigger her i vandrehallen, hvor vi står, der står byster af de rigtig gamle. Og der er blandt andet, nu har du nævnt Stauning, men jeg var hen og hilse på DG Monrad, som jo, ligesom jeg selv også har... Han var jo biskop ned i Lolland Falster Stift, og så var det jo ham, der var med til at skrive det første udkast til grundloven af 1849, altså den allerførste. Og så var der lidt ballade omkring 1864, men det skal vi nok ikke tale for meget om. Jeg har lovet, vi ikke at tale politik i dag, så det lader vi helt være med. Er vi ikke enige om det? Jo. Jo, sådan skal det være. Lige om et øjeblik, så skal vi tale med krimidronningen nummer 1 i Danmark. Hun hedder Sara Bledel, og vores gæst i Sex med en Kendt. Det er lytterne, der får lov til at stille spørgsmålene. Til gengæld får jeg så lov til at præsentere musikken. Camila Cabello og Shawn Mendes i den, der hedder Senorita. Sweat dripping off me before I even knew her name. La la la, you felt like ooh la la la, yeah. No, sapphire and moonlight, we danced
this ain't tequila sunrise. Her body fit right in my hands, la la la. You felt like ooh la la la, yeah. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true, la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la. It's true, la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for you. Back in the hotel, there's just some things that never change. You say we're just friends, but friends don't know the way you taste. La la la. Cause you know it's been a long time coming, don't you let me fall. Open your lips, undress me, hooked on your tongue. Love your kisses, deadly, don't stop. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true, la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la. It's true, la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya. All along I've been coming for ya, and I hope it meant something to ya. Call my name, I'll be coming for ya, coming for ya. For ya. Oh, she loves it when I call for ya. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya. Så er der sex med en kendt. Om dagens kendte i vores program her på Takeoff, der kan jeg fortælle, at hvis jeg skulle læse op, hvor mange priser hun har vundet gennem tiden, om det så er danskernes yndlingsforfatter, som hun har vundet adskillige gange, om det er Krimimessens pris i Horsens, så kan jeg også bare blive ved med at læse op og læse op. Og det skal jeg rent faktisk ikke. Jeg skal bare sige velkommen til Sarblad. Velkommen til dig, Sara. Jamen, tusind tak. Sikke en intro. Det må man sige. Den blev både kort og lang på en gang, som man siger, ikke? Nu skal du høre, Sara, jeg skal lige vide, fordi det er jo også et af de spørgsmål, som jeg tror, vi har fået det 50 gange. Hvornår kommer næste bog for dig? Jamen, og jeg kan svare den her gang, fordi den kommer til efteråret. Jeg er lige blevet færdig. Jeg skal til at redigere den, men nu ved jeg i hvert fald, at der er en historie, og det er en Louise Rick-krimi. Og jeg har haft en fest med at skrive den. Det var ikke alle, der overlevede, men jeg kom igennem. Det er blodigt. Altså, nu må du ikke afsløre mere. Altså, der er jo folk, der allerede var nede i knæ her blandt den lille redaktion her, fordi du er jo ved at afsløre et eller andet der. Men du fik også afsløret, at det er Louise Rick, der kommer tilbage, og vi har jo været omkring Bedemandens datter i 3 afsnit. Og det er et spørgsmål, som Lise Tønnesen har, som skriver her, at trilogien om Bedemandens datter var fremragende læsning. Alle 3 bøger har hun læst på en 14-dages ferie til Ruders. Og så har hun faktisk spørgsmålet, kommer der mere af det? Og der svarede jo så nej, eller hvad? Jamen altså, jeg har holdt op med helt præcis at vide og sige, hvad der kommer, fordi jeg skriver jo på de historier, der kommer ind i mit hoved. Og lige nu, der var det en Louise Rick, og da jeg sluttede den serie, og man så måske ellers satte den på pause efter 9 bøger, så vidste jeg egentlig ikke, om der kom nogen igen, for det var afhængigt af, om der kom en historie, jeg synes, der var spændende nok at gå i gang med at skrive. Og jeg må indrømme, at jeg har afrundet trilogien om Ilka, Bedemandens datter, men jeg er blevet for garvet, tror jeg, til helt at sige, at der aldrig kommer mere. Det er bare ikke i mit hoved lige nu. Men det er jo ret sjovt det der med, og det er jo selvfølgelig også derfor, man som forfatter sørger for ikke lige at slå hovedpersonen ihjel, ikke? Jo, det er i hvert fald en god idé. Altså, det bliver så akavet, når man skal til at vække dem til live igen. Det er sådan, når man kan i sæbeopera. Der kan man sige, nej, han faldt ned i en elevatorskagt, og så alligevel overlevede han. Og så fik han en plastikoperation og rejste sig igen. Ja, det gør vi ikke i her. Anonym sms, som skriver, jeg er en stor fan af Sara Blædel og spændt på Louise Rick, vender tilbage nu. Hvordan har det været for dig at vende tilbage til hende? Det er virkelig et godt spørgsmål, fordi jeg var selv ret spændt på, hvordan det ville blive. Nogen, du har haft, om man så må sige, i fingrene og i hovedet i så mange år. Det har været sådan en fornøjelse. Og jeg har skrevet bogen, det synes jeg ikke er, fordi jeg har sløset eller tjusket. Jeg har skrevet den hurtigere, end jeg egentlig havde regnet med, fordi historien virkelig bare flød for mig.
Det lyder også, som om du savnede hende en lille smule. Jeg har savnet hende. Det gik mest op for mig, da jeg for alvor gik i gang med at sysle på den her historie, fordi en del af historien har jeg haft i hovedet i et stykke tid. Og da jeg så begyndte at kunne se helheden for denne her krimi, så kom der altså galopperende igennem bøtten på mig, og det var virkelig, virkelig en fornøjelse. Og jeg vil sige, ikke blot Louise Rick, men i den grad også Camilla Lind, som er journalisten i mine bøger, og som sådan også er en slags hovedperson. Hun bliver fornærmet, hvis jeg siger, hun ikke har en stor rolle. Jeg kan godt lide, at du har personlige forhold til fiktive personer, men det er okay, det skal jeg ikke komme nærmere ind på. Men hun har også en god historie i den kommende bog. Ja, det har hun nemlig, og det synes jeg også har virkelig været sjovt, fordi så hun træder også lidt mere ind som sådan en person, der har en baggrundshistorie. Ikke? Altså hun bliver, om man så må sige, mere en karakter, en der har en fortid, og som bruger den. Vi har mange flere spørgsmål til dig. Jeg skal lige have det sidste spørgsmål. Den her ombæring, som kommer fra Mikkel, som er fra Kronjylland og fra Randers af. Han skriver, gå ud fra, at du kan lide krimi på bog, men kan du også lide krimi på tv? Ser du meget af det? Ja, det gør jeg faktisk. Altså, ja. Jeg ser også andre ting, men jeg er faktisk bare en stor krimifan, og jeg kan også virkelig godt lide gode tv-krimier. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Flere spørgsmål til Sarabladet. Vi skal lige lytte til Alex Vegas, og hans seneste hedder Girls on Millionaires. Missy got a new tune, got friends at the door too, strapped in your high waist, all eyes get a quick taste, here with your whole crew, looking sharp as a haiku. 575, got the girls round the guys and the man letting you through. Everybody turn your heads for the Sunset Kings and Queens, 'cause now they're gonna show you all what they work for every week. Girls on millionaires, on millionaires, on girls. Never gonna get to them, so take a picture. Girls on millionaires, on girls, on millionaires, on girls. Never gonna get to them, so take a picture. Girls on millionaires, on girls, on millionaires, on girls. Never gonna get to them, so take a picture. Missy, let your head down. Give us something kind of wet we can dream about. Show the room how you built to the takeout. I hope you get a lot for your loving. I hope you get a lot for your loving. Something you can't live without. Everybody turn your heads for the Sunset Kings and Queens, 'cause now they're gonna show you all what they work for every week. Girls on millionaires, on millionaires, on girls. Never gonna get to them, so take a picture. Girls on millionaires, on girls, on millionaires, on girls. Never gonna get to them, so take a picture. Girls on millionaires, on girls, on millionaires, on girls. Never gonna get to them, so take a picture. I heard the weekend's coming through. I heard that every guy takes two, but I heard there's only one for you, 'cause I heard the Leo in here too. I heard that Leo in here too. Girls on millionaires, on girls, on millionaires, on girls. Never gonna get to them, so take a picture. Girls on millionaires, on girls, on millionaires, on girls. Never gonna get to them, so take a picture. 'Cause I heard the Leo in here too. I heard the Leo in here too. I heard the Leo in here too. Never gonna get to them, so take a picture. Alex Vargas var det her med Girls on Millionaires, og vi sender altså Takeoff direkte her fra Vandrehallen på Christiansborg, eller på Christiansborg, ikke i Christiansborg, men lige i nærheden af Folketinget. Og der er rundvisning. Masser af folk går forbi og er inde og kigger rundt, og det er både indenlandsk og udenlandsk gæster, der kommer forbi og tager de her rundvisninger. Det kan være, jeg skal spørge Sarabladet, som vi har med i 6 Mænd Kendt i dag. Kunne man forestille sig, at Louise Rick får en sag, der finder sted på Christiansborg? Ja, det kunne man måske godt forestille sig.
Det har jeg ikke lige overvejet, men... Den tager du bare og løber med, den der, så. Selve den der setting vil jo ikke være dårlig. Det vil ikke være dårligt, at der skete et eller andet i et af de magtfulde lokaler her på... Men vi håber det ikke. Nej, det skal vi jo ikke. Krimi-elskeren vil gerne vide, om du altid kan sove om natten, når du er i gang med at skrive et uhyggeligt kapitel. Kan det holde dig vågen? Derfor er det et fedt spørgsmål. Nej, det gør det ikke. Ikke på den måde. Det er ikke sådan, at jeg sidder og skræmmer mig selv, når jeg skriver. Og jeg kan også sagtens sidde, at skrive meget, altså sådan afsides mørke steder, uden at jeg bliver bange. Men det, der kan få mig til at vågne om natten, det er jo, hvis jeg pludselig tænker, gud ja, det er det, der skal ske, eller det er det, de siger, eller nu falder der nogle prikker på plads. Fordi et eller andet sted, så bliver historien jo ved med at arbejde i mit hoved. Ja. Men det er ikke sådan, at jeg skræmmer livet af mig selv. Det er godt at høre. Men altså, så står du op, går jeg ud fra. Altså, så er der ikke noget med at vente til i morgen tidlig, og så stå op og skrive. Så må man vel op? Ja, så har jeg simpelthen af erfaring, en blog ved siden af min seng. Der er sikkert nogle arbejdspsykologer og ting, der vil stresscoach, der vil sige, var en dårlig idé. Men ved du hvad, man glemmer det. Hvis den ikke ryger afsted lige med det samme idé ned på papir, så glemmer jeg det. Og jeg har også, når jeg går ture, så har jeg på min telefon, så indtaler jeg jo pludselig, hvis jeg kan mærke, at den her sætning, den virker. Ja. Så skynder jeg mig at sige den. Okay. Jamen altså, er du på arbejde hele tiden? Kan du overhovedet holde fri, eller er det Sara Blædel, krimiforfatteren, 365 dage om året? Jamen, det er sjovt, det er kun i den første gennemskrivning af bogen. Når jeg skriver den første gang, altså du ved, fra jeg tager hul på historien, og så til jeg ligesom er i mål, der er jeg på arbejde, der arbejder den i mit hoved hele tiden. Men når jeg har sat det sidste punktum og skal i gang med at redigere den og pudse den og polere og alle de ting, så er jeg bare helt almindelig på arbejde. Det er sådan to ret forskellige ting. Og det er rart at høre, at der også skal holdes fri. Der er også en del af mig, som er lidt normalt. Altså, jeg vil sige på den måde, jeg synes jo, og nu kan vi jo så sætte normaliteten på udfordringen her, fordi Karin Hansen fra Kalundborg vil gerne vide, hvorfor gerningsmanden sjældent er en kvinde, der er grim ved sine offer. Det er helst mænd. Men hvorfor ikke kvinder? Men så har hun jo heller ikke læst alle mine bøger, har hun det? Det ved jeg ikke. Jeg vidste ikke. Skal man skrive under på det, før man stiller spørgsmål? Nej, det skal man ikke. Men jeg forstår fuldstændig godt, hvad hun mener. Altså, jeg synes egentlig, der kan være lige så meget ondskab i kvinder. Men det er rigtig meget ofte af det mænd, ikke? Og hvis man kigger på den virkelige verden, så er det jo også sådan, ikke? Ja. Ofte mænd, der står bag de der brutale kvindedrab eller børnedrab. Det må man jo bare sige. Det er fuldstændig uden at have statistikker på bordet, ikke? Jo. Dem kigger vi ikke lige på. Vi er i fiktionens verden her. Vi er ikke i den fiktive verden. Karin Hansen fik lov til at stille dagens spørgsmål, og så vil jeg godt lige slutte af med et ekstra spørgsmål, som kommer fra Mønboen, står der. Hvordan bærer du dig med at se så knaldhamrende godt ud? Jeg spurgte personen om. Han spørger, hvordan bærer du dig ad med stadig at se så knaldhamrende godt ud? Det synes jeg er et top spørgsmål. Ja, det er et top spørgsmål. Så er det lige for, at du nu deler bøger. Jeg har været lige nu, der er jeg blevet lyshåret. Jeg har været mørkhåret i stort set det meste af mit liv, og nu har jeg, om man så må sige, gået lidt mere med min aldrende hårfarve. Så måske er det derfor. Jeg følger bare naturen. Nej, det er ikke rigtigt. Nej. Jeg er blevet lyshåret. Hjælper det lidt? Det. Altså, once you go blonde, you never go... Jeg ved ikke, hvordan det der ordspil er. Jeg går efter den der blonde tap more fun. Og hvis der er nogen, der synes, at jeg ser godt ud, så synes jeg, så må man sige, at det virker. Ja, det er godt. Det vil sige. Vi siger tak til Mønboen, og vi siger også tak til Sara Blædel, som var med i vores udsendelse i Sex med en Kendt. Tak fordi du var med, Sara. Tak, god sommer. I lige måde. Når det er sådan, at vi sender Take Off på mandag, så er vores gæst i Sex med en Kendt Rufus Gifford. Det skal optages her i weekenden, derfor skal du sende de spørgsmål ind til os på takeoff@dr.dk. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. But I can write a song. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart.
Lumières var det, vi lyttede til her i sangen, som hedder Ho Hey. Og jeg fik jo sagt, at det altså er Rufus Gifford, som er gæsten i Sex med en Kendt efter weekenden. Men vi bliver nødt til at optage det søndag, fordi han er tilbage i USA. Så har du spørgsmål til ham, så er det altså bare med at fyre dem af på vores sms 1212 P4 mellemrum, eller på vores mail, som er takeoff@dr.dk. Nyheder på P4 København med Nikolaj Krog-Bunde. Danmarks historiens største bestikkelsessag er den blevet kaldt, og i dag blev ankesagen afgjort i Østre Landsret i Glostrup. Den handler om luksuriøse rejser og middage, som IT-giganten Atea har bestukket offentligt ansatte i Region Sjælland med. Alle 5 tiltalte ville frifindes, men det lykkedes ikke for nogen af dem. 3 af mændene har endda fået hårdere straf, end de gjorde i byretten. En tidligere IT-driftschef i Region Sjælland og en tidligere salgschef i Atea har fået længere ubetinget fængselsstraffe, mens en tidligere IT-udviklingschef i Region Sjælland har fået en hårdere betinget fængselsdom. De 2 sidste tiltalte i sagen fik i landsretten mildere straffe end i byretten. Forurening med giftige stoffer har i årevis stået på i Nordsjælland. Affaldsselskabet Nordfors, som servicerer 200.000 mennesker i Nordsjælland, har i 3 ud af de sidste 5 år overskredet grænseværdierne for udledning af det giftige stof dioxin, på trods af påbud fra Miljøstyrelsen. Og den slags forurening er ikke set før, siger Jens Peter Mortensen, der er miljøpolitisk rådgiver ved Danmarks Naturfredningsforening. For det første så er dioxin jo en af verdens 12 værste miljøgifte. Så alene det sætter røde lamper.
Derudover så de udledningsniveauer, der er på det her forbrændingsanlæg, det er ikke set før i Danmark. Når først stoffet er udledt, kan det få konsekvenser for både dyr og mennesker, siger Jens Peter Mortensen. Det kan danne kræft- og misdannelser, så det er virkelig noget, som man ikke kan komme af med igen, når det først er blevet lidt ud. Så det kan virkelig få nogle voldsomme effekter på både natur og mennesker. Borgmester i Hørsholm, den konservative Morten Slotved, er bestyrelsesformand for affaldsselskabet, og han siger til Frederiksborg Amtsavis, at de har bedt om en redegørelse for at finde ud af, hvordan de kommer forureningen til livs. Og så til vejret nogen eller en del sol, men også mulighed for enkelte byer. Temperatur mellem 18 og 23 grader, og så blæser der en svag til let skiftende vind. Take Off med Jesper Bærens. Havde du forventet, livet skulle være, ledte så længe, uden at se. Tilgiv min angst for, tro på min godhed. Jeg skulle have sat grænser, ved jeg godt nu. Dagene du havde, venner omkring dig, mindes med glæde, mindes med sorg. For da du forsvandt dig, bort gennem natten, og som har kendt dig, fulgt dig så tæt. Rigtig godt sammen, når man kører i bil. Derfor inviterer Anders Bisgaard hver lørdag en kendt dansker med i sin bil og kører dem rundt i gæstens barndomsby for at høre om de gode og dårlige minder fra barndommen og ungdommen. Fra A til B er jo P4's alternative portrætprogram, for jeg kører rundt i bilen, mens jeg taler med dagens hovedperson. Fra A til B med Anders Bisgaard. På lørdag får jeg musiker Mads Langer med på turen fra A til B. Lørdag kl. 14 på P4. Her fra Christiansborg, der sender vi Take Off frem til klokken bliver 12.00. Blandt andet skal vi en tur ned omkring Tour de France og have Hansens halve minut. 20 seconds on the back time. I will feel you're on the run. Never lived too long to make right. I see you're doing fine. And when I get that feeling, I can no longer slide. I can no longer run, no, no, no. And when I get
can say what you want, but it won't change my mind. I feel the same about you. And you can tell me your reasons, but it won't change my feelings. I feel the same about you. I've said goodnight, tried to sleep tight. Oh, just dream of me. Go close your eyes, 'cause I've closed mine. The sun will shine from time to time. Oh, when you dream of me, yeah. You can say what you want, but it won't change my mind. I feel the same about you. And you can tell me your reasons, but it won't change my feelings. I feel the same about you. Yeah, you can say what you want, but I won't change my mind. I feel the same about you. And you can tell me your reasons, but I won't change my feelings. I feel the same about you. Yeah, you can say what you want, but I won't change my mind. I feel the same. Når man er så privilegeret, at man får lov til at lave Danmarks Radio, så har man mange spøjsoplevelser i sin karriere. Jeg tror, en af de mindre heldige oplevelser for mig var, da jeg havde besøg af Texas i et radioprogram tilbage i 90'erne, og havde tænkt, de er skotske, jeg tager kilt på, og så kan jeg lave interviewet med forskerinden, som hedder Charlene Spiteri. Og der sad jeg så på en stol, som i niveau var lidt højere end hende, og midt under interviewet siger hun, jeg kan se op under din kilt. Og hvad havde du der? Jamen, der har jo det skotterne på. Nå, nu skal det jo ikke handle om det. Det skal handle om den her lille æske, jeg står med i hænderne. Fordi nu kan man høre, at forstærkerne er sat til. Marshall-forstærkerne er sat til. Og jeg kan jo spørge Martin, har du nogensinde forestillet dig, at på 2 dage skulle spille henholdsvis i Parken og så rocke Christiansborg? Det havde jeg overhovedet ikke. Det havde du overhovedet ikke forestillet dig. Den her lille æske indeholder James Hetfields Plekter, som han ikke brugte i går. Der er 10 stykker i, og den skal tage en eller anden lytter, som har kunne gætte det riff, vi har hørt hele formiddagen. Og lad os så rock Christiansborg. Lad os så høre. Jeg skal lige sige, at jeg har taget rumklangen af, fordi der er masser af rumklang her i forvejen. Det tror jeg på. Man kan næsten høre det bare på vores mikrofoner. Sådan, så rocker vi Christiansborg. Lad os få riffet. Sådan, Nicola Brandt, vores producer. Det lød jo næsten som i Parken. Det lød næsten som i Parken. Vi kan allerede nu afsløre, at det selvfølgelig var Metallica. Hvem skal have den her lille æske? Det skal Maj-Britt Studsgaard Damholdt, som har været en af de rigtig mange, der har kunne gætte riffet i den her uge. Som allerede er i gang sådan her i baggrunden. Det er selvfølgelig Metallica og Enter Sandman, som Martin har spillet. Han har et nyt riff klar i næste uge. Og så skylder vi jo 3 t-shirts fra i går, hvor vi jo havde en afstemning blandt 5 Metallica-sange, som så gik hen og blev Whiskey in the Jar. Nu spiller vi Enter Sandman her lige om 40 sekunder. Vi skal lige fortælle, hvem de 3 vinder er. Det var Bjarne Donslund fra Bramming, Heino Ros Nielsen og John Hansen fra Holsted. Det er de 3 vindere af Take-Off T-shirts. De er på vej til jer i den størrelse, som I skulle ønske jer. Og så kan jeg jo så spørge på størrelsen omkring anmeldelsen af en Metallica-koncert, som var i går aftes i Parken. 47.000 glade danskere, og en, der var lidt sur, som er fra et formiddagsblad. Jeg siger ikke, hvem det er. Og så det andet formiddagsblad var faktisk ude at give 6 stjerner. Nicola, du var inde og se det. Din bedre halvdel fik lov til at se hele koncerten. Hvad sagde han, da han kom hjem? Men han var glad og træt og lidt snorkende, vil jeg sige. Okay. Det er jo ikke en anmeldelse af Metallica. Var han tilfreds? Lidt, fordi han havde ligesom brugt al energien, ikke? Altså, det var en skidegod koncert. De rockede Parken. Sådan. Og nu rocker de. Take Off, Enter Sandman, Metallica.
Det er egentlig meget underholdende, at vi nu skal tale Tour de France, fordi den her sang er ens betydende med sport. Hvis du bor i New York for et par år siden, der havde man en afslutter hos New York Yankees i deres baseballhold, som når han gik på banen, så var det ham, der skulle afslutte kampen. Han skulle sørge for de sidste outs i deres baseballkamp, og så gik han altid ind til tonerne af Enter Sandman, og det var sådan, han var galt. At det var simpelthen Ole Lukøje, der kom ind og så lukkede det andet hold sammen. Det er ikke Ole Lukøje lige i øjeblikket for os. Det er Tobias Hansen, han er til Tour de France, det er sportens udsendte, og han var op over bjergene i går, og så til gengæld så bliver rytterne så straffet i dag med en sindssvag lang etape. Men før vi kigger på den i 30 sekunder, så skal Tobias Hansen lige sige status efter i går. Er vi glade? Er vi kede af det? Vi har stadigvæk Fuglsang sådan tæt på top 10 nu som nummer 11, men han satte jo et par sekunder til. Kan vi være glade, Tobias? Jeg synes for det første godt, vi kan være glade for Jakob Fuglsang. Det var ikke hans terræn i går, den her sindssyge rampe op mod helvede til allersidst. Den passede ikke ham specielt godt. Så at han kunne sidde med blandt de allerstørste helt deroppe til toppen, det synes jeg egentlig var okay. Det andet spørgsmål, det var, hvor var Geraint Thomas, altså vinderen fra sidste år? Og han var lige der, hvor han skulle være. Det var ham, der kan være mest glad i dag, fordi han satte en kæmpe stor, tyk, fed streg under, at han er... Altså, der er en favorit i år, og det er Geraint Thomas, og jeg har det sådan efter i går, så skal han styrte eller et eller andet, før han ikke vinder det her års tur. Men jeg har Fuglsang. Vi kan være glade, og så kan vi jo gå efter, at han skal på punktet. Det vil altså også være flot. Det lyder som om, at du allerede nu siger, at den er afskrevet for Fuglsang. Altså, du mener, at der skal styr til, før Fuglsang kan skubbe Geraint Thomas ned fra den øverste? Jamen, fordi det var så vildt, det han lavede i går, Geraint Thomas. Og der har været en masse snak om han var i form og alt det her. Og den etape i går passede heller ikke ham godt. Altså, han er jo sådan lidt den samme type rytter som Fuglsang, som skal have nogle lange, hårde, opslidende stigninger i modsætning til den i går, som var sådan relativt kort, men så sindssyg stejl. Så man er godt nok idiot, hvis ikke man siger, at Thomas han er gigantisk favorit nu. Okay, men jeg går ned og sætter 100 kroner på Thomas, og så kan du jo altid refundere mig, hvis den ikke lykkes, ikke? Ja, det vil jeg godt være med til, faktisk. Det lyder meget godt. Det er godt. Nu skal du høre, det handler jo om 30 sekunder, fordi vi skal kigge lidt på dagens etape. Jeg har allerede afsløret, at rytterne skal straffes lidt i dag, så hvis der sidder lidt mælkesyre i benene fra i går, så bliver det en hård dag på kontoret for dem. Her er 30 sekunder med Hansen. Take-off på P4 præsenterer Hansens halve minut. Turens længste etape, den starter lige her om en halv times tid. 230 kilometer skal de ud på i dag, rytterne. Der er et par stigninger til at starte med, fordi vi lige skal ud af Vogeserne, den her bjergkæde, de har kørt i de sidste par dage. Den her etape, den kan bedst kategoriseres som en kæmpe, lang, kedelig transportetape, hvor det handler om at komme så langt sydpå i Frankrig ned til de varmere temperaturer. Det bliver sprinterne, der kommer til at afgøre det, og mit bud på dagens vinder, det er ham, der vandt i forgårs, Viviani. Take-off på P4 præsenterer Hansens halve minut.
Ja, og hvis man hører etappen, så er det altså over på P3 mellem 14 og 18, hvor du kan høre Tobias Hansen. Og jeg vil sige, at du kom kom i mål før tid i dag. Der var selvfølgelig lidt tidsforskydelse på Frankrig og Danmark. Og det er måske meget passende, når det nu er en sprinteretappe, vi taler om, Tobias. Ja, men jeg ved ikke. Altså, det her det er sådan en etape efter den i går, ikke også? Jeg har det sådan lidt... og det her det er sådan lidt en dag, der skal overstås. Og så tænker jeg så lidt, jeg ved, hvordan rytterne har det ikke, fordi 230 km, det er med lang tid, når de bare skal køre lige ud. Det er fladt, stort set hele vejen. Men det er godt, jeg ikke er derude 5 i dag, siger jeg bare. Men til gengæld så er du altså at finde på P3 mellem 14 og 18 her i eftermiddag, hvis du vil høre Tour de France. Hvis du vil høre Bruno Mars, så skal du bare slå ørerne ud nu. Bruno Mars og 24K var det, vi lyttede til her. Og så skal jeg kigge ned over listen over alt det, vi skal nå i den her udsendelse. Lad mig lige se. Vi har Vestergade, vi har Dagens Et, vi havde Sex med en kendt, vi har haft interview herindefra, vi havde afslutning på vores Metallica-konkurrence, vi havde Rospels Riff. Jeg tror, vi har det, der hedder Fuldt Hus lige i øjeblikket. Men når vi er på besøg de her steder, de mange forskellige steder, som vi er, og på mandag, Nicola, der er vi ude og kigge på det græs, der skal ind og ligge inde i parken. Fordi hvis det er faktisk det græs, der er efterspurgt i hele verden, når der er store fodbold-events, fordi vi har noget rigtig godt græs i Danmark.
Og det kan vi altså også være stolte af. Det her kan vi også være stolte af, vores institution, som er Folketinget, som er Christiansborg, fordi der er masser af mennesker, der sørger for, at den her institution bare kører, også når der er sommerferie, og man kan komme ind og kigge, både som turist, indlandsk og udenlandsk. Og så er de også værter for os, når vi er her. Og vi har en gæst, som har taget sig af os den her formiddag. Det har vi. Hvis vi lige inden jeg kommer til vores gæst, lige runder, fordi vi begyndte jo med Mogens Jensen, der er blevet minister, og så havde vi besøg af IT. Gående op ad trappen, da vi startede. Præcis. Ja. Og så havde vi IT-supporter Steffen Skriver på besøg. Og hvis man kombinerer de to, så får man prinsgemalen og dronningen. For der er nemlig revy her på Christiansborg hvert andet år. En tradition tilbage fra 1984, og Steffen Skriver har været med siden 2006. 2 akter nede i fællessalen hernede under os, og det er altså et stort tilløbsstykke, både for den administrative del, men også for Folketingets medlemmer. Der er altså ikke, jeg skal lige sige, det er ikke offentligt. Man kan ikke købe billetter til den forestilling. Nej, man skal kende nogen for at få lov at komme med. Ikke? Ja, og vi kender nogen nu, fordi Troels Stigaard har været vores vært her i dag. Han tog pænt imod os i morges. Han er overvagtmester, så vi har været i gode hænder. Og så er han altså også formandens chauffør. Og Troels Stigaard, du har været ansat i 40 år til oktober. Hvordan har det ændret sig at arbejde herinde, altså som daglig arbejdsplads? Det har ændret sig helt markant. Altså hvad der skete i 80'erne og i 90'erne, og hvad der sker i dag, det er en kæmpe forskning. Jeg tror, man skal se det som sådan, at Folketinget, det er også en moderne virksomhed. Det er 1200 mennesker. Der er ansat en direktør og en vicedirektør og en direktion. Vi har et Folketingets præsidium. Og i sammen, så skal vi alle sammen have fået det her til at fungere. Jeg tror, det vigtigste er at sige, at vi er jo omkring en 300-400 ansatte i administrationen, og vi alle sammen i administrationen har én målsætning, og det er nøjagtigt den samme. Det er, at vi skal hjælpe Folketingets medlemmer med alt muligt. De skal fodres i begge ender, således at vi kan sikre os, at de bruger tiden rigtigt og fornuftigt på at lave nogle gode love. Men så det er essensen i det, ikke? Da du begyndte, der var man jo dis. Nu siger du med begge ender. Altså, I er jo ikke das nu, vel? Nej, det er vi ikke. Men vi oplever, vi er jo tæt på medlemmerne til daglig. Og det er en institution. Det er sådan det er en arbejdsplads, der kører sig selv i døgnets 24 timer, ikke også? Men jeg tror også, altså medlemmerne har jo ændret sig. Mm. Og det er jo klart, at det er jo medlemmerne, som sætter den hvad skal vi sige, lækker leje herinde, og der følger Folketingsadministrationen efter. Nu vil jeg godt tænke mig at spørge dig så, fordi du har jo som sagt været her i næsten 40 år. Ja. At man vil gerne have, at Folketinget afspejler det danske samfund. Ja. Føler du, at det Folketing, der er i dag, i forhold til det, du mødte for 40 år siden, afspejler mere Danmarks befolkning i dag, end det gjorde dengang? Ja, det er lige før, det er et politisk spørgsmål, ikke? Ja, det er lige før. Det har jo også taget en regning, ikke også? Ja. Hvis jeg skal være helt ærlig. Det synes jeg, det har. Så det er mere, at det er professionelle folk, der kommer herind. De er måske bedre bevæbnet og klar til at sidde her, men de er måske ikke sådan helt... Nu skal vi passe på. Det er ikke for at være politisk. Det havde lovet, vi ikke skulle. Men måske ikke det store spejlbillede af befolkningen udenfor. Nej, det er rigtigt nok. Det blegner nok lidt i dag. Og det er jo også en karrierevej i dag. Ja. Og gennemsnitsalderen er jo også raslet ned. Den rasler ned ved et hvert folketingsvalg. Så får vi færre, eller gennemsnitsalderen falder, ikke? Ja. Men det er en end, og det afspejler samfundet, ja, det gør det. Nu har du været her i 40 år. Hvis du nu fik tilbud om at kunne være 40 mere, vil du så også sige ja til det? Ja, klart. Ja, altså, ja. Nu talte de lidt om revyen også, ikke? Prøv at høre, det er jo en kæmpe arbejdsplads, det her. På godt og ondt, ikke? Og jeg har også deltaget i revyerne førhen, og der er jo ikke nogen arbejdsplads i hele kongeriget Danmark, der selv leverer så meget stof til en revy, som man gør her i Folketinget. Altså helt ærligt. Er det ikke pragtfuldt? Og det er fantastisk. Og midt i det her, der har vi en god tone. Vi har et rigtig fornuftigt forhold til hinanden. Og det skal også være sådan, man kan grine af hinanden, og det gør man altså til revyen og så videre. Som sagt, så er der sommerferie for politikerne, men dem, der knokler på for at få det hele op at køre og gøre det hele klar til den nye folketingssamling, jamen de er altså på arbejde. Og du kan altså komme ind og se demokratiet i arbejde, både her i sommerferien, hvor man altså gør klar, skifter vinduer, hvad det nu måtte være, polstrer møbler, så man ikke klister til taburetten i fremtiden. Der er alt muligt grund til at kigge forbi Folketinget. Vi vil gerne sige rigtig mange tak, fordi vi måtte være med den her formiddag. Det var en ære. Velkommen. Jeg har kun tilbage at fortælle, at Martin Rosbøl, han var vores tekniker på programmet. Nicolai Brandt er indholdsarkitekten og producer. Og ude i landet, der havde vi vores praktikant stående. Det er Mette Arns, og hun står et nyt sted på en Vestergade i næste uge. Og så er vi altså tilbage i din radio på mandag. Og der sender vi altså og snakker lidt om græs, det der sker der ligger i Nationalparken. Ha' en god weekend. I don't wanna be alone tonight. It's pretty clear that I'm not over you. I'm still thinking about the things you do. So I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone.
get you off of my mind. I know exactly what I have to do. I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Look what you made me do. I was somebody new. Oh baby, baby, I'm dancing with a stranger. Look what you made me do. I was somebody new. Oh baby, baby, I'm dancing with a stranger. Dancing with a stranger. Dancing with a stranger. Dancing, yeah. Ooh, yeah. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger.